Miles Davis, Kind of Blue. Man sidder med svulmende hænder over det glemtes glående kul. Han har trukket horisontblå linjer i det alt for nære. Vi glemte at se, og dæmmerne fandt tanken i sine lejre. Endnu mens Monk destruerer forløbet, tøver den døvede smerte, og minuttet blåner betændt. Rask min arv, kravet fastfrosset i hans dybe drøbstenskrotte, som skælver af latterskred. Blue Monk. Skakten, den overståede refleksion er åbnet, og nu indhegnes natten af mundre, våde parenteser, som falder i byer langs temaets april. Der brænder månen hul i tidens spændte ballon. En dag forsvandt Duke Jordan i Harlem. Stearin brændt ned til intet, tegner i vores lukkede hænder den bortvendte hilsen fra et menneske i natfart. Der falder sort sne, men den smelter straks. Og her er en lille rune til Oscar Pettiford, en kær ven fra den tid, fantastisk bassist, som var fast mand på Montmartre-holdet dengang, spillede med alle de store, med Getz, Bart Powell og så videre. O.P., du lå i brøndmørket, du lå, mens vandet steg. Du lå, så natansigter bræst, før morgen var dine hænders tropefugle fri og steg i uforudsete cirkler mod solen. Nu brøndene tømte, et ekko forbavset tilbage. Og fra samme debutdæksamling to meget små vignet kærlighedsdægte. Nær, nær. Din nål i mig trækker længslens kinesertråd igennem blodets månekronede årer. Og midt i. Jeg står midt i dine øjne og har dag efter dag pludselig elsket mig træt og tænkt mig tom. Og til sidst i den her serie fra den næste digtsamling kanal, der kom i 1964, et digt til tænkt til Lester Young, en af mine helte fra den gang. Nu talte Terkel for lidt siden om sine helte her i Jazz House. Jeg havde jo altså i den grad også mine helte, som jeg senere har haft helte i cykelsporten. Og en af de tidlige, det var absolut Lester Young. All of me. Synes kun, det skal være sådan. En følelse af mæthed. Accepterer fuldt ud, som det er, på den måde. Eftertanke, kom nu. Så meget at tage fat på. Vælge en sag at se nærmere på. Lukke ind. Glemme at lukke døren efter sig. Eftersætninger. Lester Young med All of Me. Blæse. Viske drømme. Sige, hvad han blæser, strøget på med sandpapir. Luft som en sandwich imellem dogner. Dogner, end man kan forestille sig. Dette vidende smil. Denne viden om at have rigelig tid. Thank you.
teksten. Jeg har den her tunge bog med. Et par kilo, vil jeg tro. Og 662 sider. Det samlede digte. Den er jeg stolt over at have med. Jeg er stolt over at bære den sådan her under armen. Tag den frem og ryste digte ud af den. Der er de alle sammen fra 1962 til 2011. De findes selvfølgelig også i de små adskilte digtsamler, ikke særlig små faktisk, som de udkom i. Men det er jo praktisk at have denne her tunge bog med ud til sådan nogle arrangementer som det her. Så kan man springe i årene, og det er lige præcis det, jeg har tænkt mig at gøre. Det næste, jeg springer frem til, det er 1967 sportsdigte. Drømmen om at eje en baghånd. Jeg var bordtennisspiller, det kan jeg godt sige, inden jeg læser teksten. Jeg var Aarhusmester i bordtennis. Jeg er nødt til at prale med det, for jeg synes, det er meget apropos, det digt her. Det er ikke en amatør, der taler om noget, han ikke ved noget om. Det er en virkelig mesterspiller, der ved noget om det, han har, og det han ikke har. Drømmen om at eje en baghånd. Mine muligheder lå i min forhånd. Jeg havde en temmelig hård forhånd, som jeg kunne arbejde op til ret betydelig sikkerhed. Jeg har altid drømt om at eje en baghånd. Jeg var forhåndsspiller. Jeg kunne, når jeg var i form, blive ved med at drive slag ud i begge hjørner. Når jeg følte mig ovenpå, tog jeg chancer på den og var farlig for de bedste. Jeg har altid drømt om at eje en baghånd. Den bliver ved med at gro i min drøm med svævende, skruende slag ud i det forkerte hjørne. Mine muligheder lå i min forhånd. Jeg ønskede en bestemt type modstandere. Når jeg fik dem, var jeg meget stærk. Jeg kunne tvinge en kamp et bestemt sted hen med min forhånd. Jeg har altid drømt om at eje en baghånd. Den bliver ved med at gro i min drøm. Fausto Coppi. Fausto Coppi var et fantastisk menneske. Befandt sig bedst helt alene. Når han kørte i bjergene, kunne ingen følge ham. Han var en fantastisk menneske. Sagde tidligt farvel. Fausto Coppi. Fausto Coppi. Samme samling, to stykker fra et større prosadigt, der hedder Ekspeditionen. 3. Jeg oplevede i dag noget mærkeligt, som jeg håber at få en forklaring på senere. Med et var det, som om fuglene fløj langsommere. Jeg havde god tid til at betragte vingeslagets enkelte bevægelser og kunne samtidig observere fjerne på undersiden. Og jeg hørte tydeligt vingeslagene, selvom vinduet var lukket. Også andre omgivelser blev pludselig meget tydelige. Det var som om stedet endelig af sig selv ville betro med sin hemmelighed, men alligevel tøvede. 4. Også i dag oplevede jeg noget, som jeg håber at kunne forstå om nogle dage. Højre hånd strålede en krans af tågede hvide flammer. Jeg betragtede omhyggeligt venstre side af min egen mørke jakke gennem forstørrelsesglasset. Midt i mit hjerte var der en lille bitte lysende prik. Jeg ved ikke, hvad det skal betyde. Den sidste tekst har I muligvis, det vil jeg egentlig håbe, har hørt før. Den har været i flere af mine film. Jeg er en filmmand, der genbruger mit eget materiale i meget fri udstrækning.
recycling, og denne her tekst, altså også i dag oplevet, den er jo senest, har den været i De Fem Benspænd, som var jo en remix, en række remix fra Det Perfekte Menneske. Men den har også stået i flere datesamlinger, uhemmet gentaget. Det kan jeg godt lide, faktisk. Og fra en digtsamling, der kom samme år som sportsdigte, et meget frodigt år for mig, 1967. Digtsamlingen Lykken i Ingenmandsland. Her er en kvinde, vi godt kan lide. Lad os se, hvad hun gør. Hun går langsomt frem og tilbage i udkanten af Jardin de Luxembourg. Hun har smidige brune ben og en meget kort kjole, og hun vipper et par gule solbriller mellem højre tommel og pegefinger. Hastigt lader hun blikket følge de biler, som glider forbi, ser så til en anden side, går mod en anden side, vipper solbrillerne. Hun har smidige ben, solbrændte og bare. Lårenes bevægelser ses under kjolen. Hun er damen uden overkrop i Jardin de Luxembourg. Lad os spørge hende, hvem venter de på? Jeg venter på en mand fra det forrige digt. Han skal komme forbi i sin flødehvide bil. Bilen skal standse, bildøren åbnes. Fra bilradioen strømmer musik. Tusind strygere. Inden aften ser vi den mørkeblå skumring i Saint-Tropez. Og hvis han ikke kommer, jeg er syrske, 27 år, bor i Faubourg Saint-Germain med forældre, søster og svoger, ryger en pakke filtercigaretter om dagen, spiser en croissant til café au lait hver morgen, men min søster laver middagsmad. En pige, som bor i samme kvarter som jeg, fik engang en birolle i en film. Jeg går ikke med nylonstrømper om sommeren. Forlovet har et arbejde i Marseille for tiden. Jeg hedder Marie Claire. Jeg kan bedst lide sølv og guld og blå. Lad os stille hende et par spørgsmål mere. Lad os se, hvad hun gør. Musik strømmer ud fra de biler, som glider forbi. Og under det digt, der står der Hommage af Jean-Luc Godard, altså en hilsen til Jean-Luc Godard, skrevet i Retaberg, Sverige, den 27. juni 1967.